Hej og wow. Hej og velkommen til Resident Evil 6 og genialt spil. Jeg har ikke set hvad jeg har skrevet på episode 1, som jeg har lavet, fordi jeg har været en lille smule sur, det er så stadig. Og det er virkelig virkelig irriterende. Men jeg synes bare at vi skal gå i gang. Jeg kan godt lide den skygge, den er edderbakken skæv. Nå, vi skal prøve om noget strøm. Vi skal prøve at komme væk herfra, men jeg ved ikke lige. Men jeg ved ikke lige helt hvordan. Kan jeg lukke eller ja, okay. Og kraven er der stadig. Dejligt. Åh, okay, selvfølgelig. Der var den. Okay, den. Godt strøm, dejligt. Oh shit. It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt me. You shouldn't have done that! Ow, Oliver! It fucking hurt! Ow! Ow, på min økse. Hvad med pillen ud? Holy fuck, pillen! Ah! Hun har en fucking motorsav! What the fuck, hun får fat på en motorsav! Ah! Min hånd! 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 What the fuck? Min hånd! Hånd! Hvordan kan jeg heal eller hvordan trykker jeg på healing? Ej, jeg har ikke brug for den lige nu. Jeg har en åben sår. Jeg synes faktisk han tager det rimelig pænt at hans kæreste lige sætter hans arm over. Pistol! Pistol! På tide med en pistol! Okay, fine. Okay, den tager jeg lige. Nu har jeg da skud nok. Oh shit! Så har jeg fundet hende. Hvad med pistol, mand? Hvad laver du, din idiot? Ej, du kan ikke tage motorsav. Fuck, sker der, mand? Slå bitchen ihjel, mand, før hun vågner op. Jeg skal lige have shiftet, og så skal jeg lige sætte den her til offline, så I ikke ser alle mine venner dukke op hele tiden. Klemmer jeg. Welcome to the family, son. Okay, jeg skulle ikke sætte den med venner offline. Men man har brug for venner, når man er i sådan noget her.
you die on us now. You have work to do. Har hun lige klistret min hånd på plads igen med en hæfteklammer? Hvad? Det kan man sgu da ikke. Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb son of a bitch wasn't no good if it hit him. Lucas! Oh, not again! Get out the way, Marguerite. Hit-Boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Let's do this. Oh, shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it. Shut the hell up, Marguerite. I'll make that for him. Get the hell out of here. You're a son of a bitch. Oh, I can't believe it. He's a son of a bitch. He's not eating it. He's not eating it. This was supposed to be a very special feast. Come on, boy. God damn it! I'll bet it's that cop again. Goddamn pigs! I'm coming back for you. Jeg kom fri, eller? I gotta get out of this. Bedste? Har du det godt? Det er tak. Godt. Bedste. Vi skal nok komme ud herfra. Sammen. Du har garanteret været død i lang, lang tid. Har du bevæget dig, ser du til. Har jeg været derinde? Jeg har ikke antaget det ikke. Jeg har ikke været her endnu. Nej, jeg er ikke stukket af. Farvel. Gik du igennem væggen? Au! Du gik igennem væggen, what the fuck? Nej! Løb! I got to just put it all through me. Oh shit, står du der? Oh fuck. Lad mig være. Oh shit, du hurtig. Det ser ud som om jeg faktisk kan, der er en anden hende. I see you. Ja, hvad skal jeg? Jeg har fundet en par nøgler. There's
my little boy. God damn! How am I gonna replace this? Hvor var det, der var nøgler? Der var en eller anden sted, hvor jeg kunne... på nøgler. Var der ikke? Var der ikke? Please. Jo, det var der heroppe. Det var der heroppe. Det synes jeg, jeg kan huske. I'm gonna squash you like a bug. Hope Marguerite didn't hear that. Please! Hvad? Ikke dig igen. For satan da. Hvad du skal, mand? You came to the wrong house, boy! Hvordan vil du have, jeg skal... Hvordan vil du have, jeg skal ordne mine ben? Where's my little Ethan? Åh, gudskelov. Jeg fandt så ikke nogen patroner. Fuck! Mønter. Hvad fanden skal jeg bruge en mønt til? Okay. Det kan jeg ikke bruge til noget alligevel. Kan jeg ikke tage dem væk? Okay, fint. Okay, godt. Gudskelov, det er en gem. Okay. Selvfølgelig virker telefonen stadig ikke. Det er sådan en safe room, eller hvad? Er ingenting her. Det er løgn. Telefonen vil ringe! Tag den! You did good, Ethan. Zoe, right? And what the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Du har fået din hånd tilbage. Har du ikke nogen reaktion over, at du blev hæftet sammen? God fucking dammit, kvinde min.
bliver nødt til at gå tilbage igen. Garanteret den, jeg har klemt. Og vent nu lidt, jeg fik en mønt. Jeg ved ikke, hvad jeg kan bruge den mønt til. Hvem banker på? Er han gået? Hey! Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. Fix Hans Din Huntman! Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Det er nok. Altså, en eller anden sted forstår jeg godt, at han ikke vil give ham en pistol af, altså. Lad mig lige se, fordi jeg klemte en helt masse ting herovre af. Det var ikke her, det var... Hvor var det? Fuck dig! Nej, det var... Jeg fandt der sådan nogle pistolskud heroppe. Jeg skal altså lige finde det, før jeg smutter. Okay. Nej, okay. Det kunne godt være, at man kunne bruge den. Det var noget nyt, jeg fik. Det var dejligt. Det var lige det, jeg ville have. Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back. Wait! Der skal jeg lige passe på. Where the hell you think you're going to, son?
første boss. Du har en kraftig hoved. Don't piss me off. Au! Skift dig over til... You better start running, man. Hvordan kan du det? Hvordan fuck kan du gøre det der? Jeg har nøglerne. Oh shit, oh shit, oh shit. Hvad skal jeg gøre? Oh boy! Now look what you've done, motherfucker! This is the end, you know? Punktum! Det var den der, man skulle trykke på. Godt. Jeg kunne ikke huske, hvad det var for en, man skulle trykke på. Er du død, eller? Er du helt død? Godt. Holy fuck. Kan jeg hoppe op der, eller skal jeg trykke på en eller anden? Den der, tak. Nej, nej. Do I have your attention, boy? You're about to see someone. Ja, godt nok. Nå, man kan pille dem af. En lille smule stilhed. Okay, det vidste jeg ikke, man kunne. Oh my god, det er mærkeligt det her spil. Tusind tak fordi I så med på denne episode. Nu vil jeg lige stoppe videoen, fordi nu er min nu er der sådan noget ikke mere batteri på. Det er jo selvfølgelig ikke positivt. Men tusind tak fordi I så med. Håber på at I kunne lide videoen. Husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig ekstremt meget. Så ja, farvel alle sammen. Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. No. She messed with the temperature. Hormone is. Oh, fuck, man. Hvad er det for noget, det her?